så er vi gået ned af det 82 meter høje Risbjerg og fuldt stierne ud i det vestlige af Lundby Bakker, det vi kalder Sæderup Skov. Og det er meget præget af stormfaldet området fra 2005, vi har ryddet op. Men herude, der fører der en lille sti fra hovedstien ind til et meget, meget spændende fortidsminde. Noget af det tidligste, vi overhovedet kan finde herude. Noget af det ældste, vi har. Og det er jo faktisk Sæderup Skovs åbne helligkiste. Ole, hvad er det for en størrelse, vi står ved? En helligkiste er jo... Det er jo rigtigt, vi er 4.000 år tilbage i tiden cirka, og det er jo så der et nagelfast bevis på, at der har levet mennesker i området her, i hvert fald i mindst 4.000 år. En helligkiste er jo en kæmpe, kæmpe stor sten, der typisk er kløvet, og hvordan man har kløvet så store sten, det er en lidt længere forklaring, der handler om, at man har boret nogle små huller, og man har frostsprængt helt vand i og lade vandet udvide sig om vinteren, og det ender så med, at stenen bliver kløvet. Så den er så flad på den ene side, og så den stenformede vælvet på den anden side. Den ligger som overlægger, og den kan man se, vi står lige ved siden af nu. Og den hviler jo så på et fundament af nogle andre kæmpe store sten, man har sat op også. Og der skal man forestille sig, at med den teknologi, man havde for 4.000 år siden, der har man fragtet de her sten op på det sted, hvor står der ude fra markerne eller ude fra området omkring Lundby Bakker. Bare transporten af dem er en bedrift i sig selv, og at få dem anbragt på den måde her, er også en bedrift i sig selv. Der er en lille skæg detalje, som man bør ikke mærke til, når man kommer op, ud over den store overlægger, som man bliver fascineret af lige med det samme. Det er i stenen, der ligger foran overlæggeren. Der er der tre huller i, og det ser lidt tilfældigt ud, og det er det bestemt ikke. De tre huller har været brugt til at lægge offergaver til de guder, man har troet på dengang, og ting, som de døde kunne få med på rejsen til dødsriget. Så de tre små huller har man lagt et korn i, eller lidt blod fra en høne, man har slagtet, eller et får, man har slagtet, eller noget andet. Og så har man kunne håbe på en bedre høst og bedre vejr og ingen sygdom osv., fordi man stod sig godt med guderne. Så det er et meget, meget spændende sted, vi står ved.